Jo, du fortæller lige, hvordan Sultan han har tænkt sig at fortælle, hvordan Danmark den rigtig fungerer. Giv den gas. Totalt, hvad så homoer synes I ikke også at gå i første i at fucker nederen og sådan noget. Vores glas er lige så korrupt som verden og tænker kom på fucking olie. En smørelse man bruger til halsen om fredagen. Til at glemme den restsomme uge de har været trukket sig igennem. Og til at være ligeglad med den egentlige nederen tilværelse. Gang på gang vågner man op om mandagen. Weekend i tåger og kan ikke huske hvem man kysser med og hvorfor man kysser med dem og sådan noget. Man husker ikke om man var i slagsmål eller sådan noget. Eller hvor den smule herpes egentlig kom fra. Men det er altså også sammen lige meget og sådan noget. For så starter ugen nemlig igen med eller uden kronisk tømmermænd og sådan noget. Hvorfor er verden korrupt, min ven? Tænk på det sådan her. En flok halvnævne trætte teenager i første G kommer til vasken op mandag morgen og forventer en dag fyldt med en fucking naturfag. Det er også en til at de valgte netop den linje de nu går på. Om morgenen og sådan noget. Og sådan noget, ja. Har vand og sådan noget. Og derfor kan en uge som regel godt overkommes. Men langsomt som månederne går det op for de halvnævne trætte teenager, at de egentlig har flere humanistiske fag end naturfag og sådan noget. Hvad fuck er meningen? Hvad fuck er fucking meningen med? Mindre AP, mere kurt og sådan noget. Hvorfor har de halvnævne trætte teenager ikke mulighed for naturgeografi? Selvom det lyder kedeligt og sådan noget, så er det stadig naturfag. Men det er jo fint nok. Vi har jo brugt 10 år af vores liv på at lære at læse og stave. Så hvorfor ikke 3 år til, som vi var en flok analfabeter fra fucking Afrikaland? Det er nok også til, at man har brug for alkohol og sådan noget. Ja, okay, min ven. Det er rigtigt nok. Det kan jeg godt se. Og politikerne bliver ved med at droppe flere og flere humanistiske fag ned over fucking hovedet på os. Og undrer sig stadig over, at danske unge drikker mere end nogensinde. Wallah, min ven. Det er rigtigt, det der. Ja, totalt. Så noget nyt. Danmark har fået en total ny nationalret. Mange af de der sådan, DF-politikere går og tror, at det er en eller anden nationalistisk ret i form af at stikke flæsk med persillesauce. Men i virkeligheden, Danmark er det helt anderledes og sådan noget. For som alle unge mennesker ved, er en durum med kebab meget mere tiltagende end lammekød med kød, en hotdog, og samtidig er det den perfekte kur med tømmermænd og sådan noget. Dejlig blanding af blendet lammekød og kødklister og sådan noget. Er et total hit blandt unge og sådan nogen. Hurtig og nem mad. Og så kan man blære sig med, at man fortæller vennerne, at man kommer totalt meget chili, uden at drikke noget vand overhovedet og sådan noget. Og togene kommer stadig ikke til tiden og sådan noget. Ja, fuck togene. Og så skolereformen trådte også i kraft i 2014, man. Den eneste acceptable, der kom ud af den skolereform, var de 4 ugers fucking ferie under diskussionen. Lockouten i 2012 har fået os til at tænke og sådan noget. Jo, 2013, min ven. Ja, 2013, det vidste jeg godt, din perker. Og sådan noget. Hvor kunne det være fedt, hvis politikerne kom op og skændtes igen, man. Så der kom endnu en lockout, hvor endnu kunne være dejligt. Man kunne bruge 5-6 fucking uger på intensiv druk og dumhed. For så at komme tilbage til skolen med en masse nye sticks off. Fortælle og sådan noget. Og hvis de endda fik overtalt den der regering til at give E-klassen færre humanistisk fag, så ville verden måske ikke være så korrupt og ødelagt, som vi går og tror og sådan noget. Jo, jeg er enig, min ven. Vi kan høre ufattelig meget om den der USA for tiden. Forleden var der en såkaldt school shooting. Det har fået os til at tænke. Fordi, hvorfor kan sådan noget ske i demokratiets eget hjerte? Det var aldrig ske i Danmark. Hvorfor spørger du? Hvem helvede ville have overskud til at meje hele sin klasse ned mandag morgen, og så efter at skulle flygte fra politiet? Det kommer bare ikke til at ske. Og sådan noget. Det kunne godt ske i Somalia. Så det er egentlig meget godt, vi bor i Danmark, ikke med hvad? Jo. Så generelt er Danmark et meget godt land at bo i. Men tog der ikke kører til tiden. Udmærket dog underlige skoleregler og nye nationalret. Allah bevarer Danmark. Hell yeah, wallah,